Jeg vil i denne video her introducere den nye Hue White and Color Ambience pære. Og det er jo altså denne her 2016-17 udgave. Den måde man kan kende den på, det er, at den via den nye æske her har fået et lille badge op, hvor der står Richer Colors. Selve pæren har fået en hvid body, og så har den fået plastikkappe i stedet for glas, som var på den gamle. Men hvis vi lige kigger lidt mere på forskellen mellem de to, den gamle og den nye, så har jeg altså her til venstre den nye og til højre den gamle. Det er lidt svært at se den helt store forskel på video i forhold til virkeligheden, men nu vil jeg alligevel prøve at demonstrere. Jeg har her taget fat her i min Hue-app. Det er så den gamle udgave, fordi her kan vi nemlig styre to pærer samtidig, for ligesom at demonstrere. Og lige for at vi er med på, at det er de to, det drejer sig om, jeg styrer her nu, så kan jeg så se, at det er dem, der dæmpes op og ned her. Så det jeg simpelthen gør, det er, at jeg starter med at trække det ned i den røde. Og på den nye pære her, der har man så forbedret den grønne og den blå farve. Så her vil vi ikke se den store forskel. Sådan der. Men lige så snart jeg begynder at bevæge den over i sådan noget som den grønne, så har vi altså her det man kan kalde en ægte grøn på den venstre, den nye pære, og på den gamle pære en noget mere gullig farve. Og det samme gælder, når jeg bevæger den over i den turkise. Der kan den gamle pære, den viser simpelthen bare en nærmest helt kridhvid farve, hvor at vi på den nye får den her turkisfarve. Bevæger vi den over i den mørkeblå, så har vi igen samme med, at vi har en meget dyb blå på den nye, og en blålilla på den gamle. Og går vi over i de mere rødlige og pink farver, så har du den samme som før. Så det er altså den grønne og den blå farve, som er blevet væsentligt forbedret i forhold til den gamle udgave.